Det er som at være dig selv. Omkring dig lyder eksplosionerne, mens soldaterne sidder bange i skyttegravene og venter på det altafgørende slag. Det er virkeligheden for tusinder af soldater i 1864 på Dybbøl Banke. Historiecenter Dybbøl Banke er et fascinerende kig på den 18. april 1864, hvor preusserne indledte det afgørende angreb på Dybbølstillingen. Og om optakten, historien om et ungt demokrati, om konger, forfatninger og magt. Det er en levende fortælling om en krig, der i sidste ende blev udkæmpet mand mod mand med gevær og bajonet mod kanoner i skyttegrave og skanser. Historiecenter Dybbøl Banke er bygget op med udstillinger både ude og inde, over og under jorden. I dioramaet går du i dækning sammen med soldaterne, der fortæller om livet på Danmarks kendteste slagmark. Med et genskabt landskab og lydeffekter gengives det hele på livagtigt vis. På skansen, selve fronten, får du fornemmelsen af kamppladsen og udsigten. Herfra kunne de danske soldater se preussernes fremadskridende gravearbejde, og det store slag kom tættere og tættere på. I soldaterbyen bag fronten oplever du livet som soldat i 1864. Her lå reserven og ventede på ordre om at gå frem. Du kan besøge mandskabsbarakken til 34 soldater og regimentschefens stabsbarak. Her demonstreres de våben og den udrustning, soldaterne medbragte i krigen. Der er post- og telegrafkontoret, smedjen, købmanden eller marketenderen, som det hed. Sammen giver de et godt billede, ikke bare af selve krigen, men også af livet i midten af det 19. århundrede. Fremme i skansen kan du besøge blokhuset, soldaternes beskyttelsesrum, gå over den tonstunge rullebro og måske prøve at trække den tilbage. Se de svære 84-pundige kanoner, som var skansens hovedarmering. Hver kanon vejer 3 tons og kunne skyde 2 kilometer. Det var dog intet mod de moderne preussiske kanoner, som blev bragt frem til fronten. Kanoner, der kunne skyde 4,5 kilometer. Historiecenter Dybbøl Banke er først og fremmest en levende fortælling om krigen i 1864. Levende fortæller iklædt gamle uniformer, fortæller om livet på og omkring skansen. Og er du heldig, møder du frivillige fra foreningen Slesvigske Sortkrudtskytter. Heldigvis kommer de i fred og fordragelighed. Gennem levende fortællinger fra centrets guider, via dagbøger og erindringer, og gennem udstillingen og multimedier får du et stærkt indtryk af 1864 på Dybbøl Banke. Krigen i 1864 er for mange, specielt børn og unge, et stykke uvirkeligt historie. Derfor tilbyder Historiecenter Dybbøl Banke skoleklasser at komme helt tæt på historien, mærke stedets magi gennem alle sanserne. Historiecenter Dybbøl Banke er en levende udstilling, hvor børnene møder vidnerne fra dengang. De rører, føler, lugter, sanser og gør ting, og mærker livet i 1864 helt inde i maven. Via skildringer i dagbøger levende gør vi de danske og preussiske soldaters liv. Eleverne får lov til at ligge i soldaternes halmsenge. De hører beretningerne om menig Frederik Hansen, der måtte drikke vand fra Mødingen for at overleve. De bemander den store rullebro og forhindrer fjenden i at komme ind. På den udvidede skoleaktivitet tilbydes endvidere et rollespil, hvor eleverne lever i 1864 på Dybbøl Banke. Der skrives breve med pen og blæk, sendes datidens sms'er med felttelegrafen og laves pandekager over kogeskurets ildsted. Og selvfølgelig skydes der med kanon. Et andet skoleforløb drejer sig om den berømte Dybbøl Mølle. Her oplever eleverne civilbefolkningens forhold under krigen, ødelæggelserne, sygdomsepidemierne, men også møllerens uselviske hjælp til soldaterne. Dybbøl Mølle er en vigtig del af historien, konflikten omkring Sønderjylland. Den blev nemlig symbolet på den danske kamp mod overmagten. I dag er møllen under restaurering, men åben med udstillinger, blandt andet Ærens Mark, en beskrivelse af mindesten og mindesteder for krigene i området. Man kan også læse om møllens historie og se og prøve, hvordan man malede korn til mel gennem tiderne.
Besøg Historiecenter Dybbøl Banke ved Sønderborg. Oplev historien på tæt hånd og den storslåede øst-sønderjyske natur inden for rækkevidde. Klik ind på 1864.dk og find vej og læs meget mere, inden du besøger os.